til intet mindre, mine damer og herrer, end årets mur. Er der nogle murer til stede i cirkusbygningen i aften, som har fortjent at vinde en pris? Ja, vor herre til hest. Årets mur bliver præsenteret af Jan Flink og Nørgaard, administrerende direktør hos Perfekta PR, samt min dejlige, skønne tidligere kollega Line Baun Danielsen, journalist, tv-vært og tidligere prof. Ishockeyspiller, tog vi lige med os. Vel mødt. Jamen, god aften derude. Har I det rigtig godt? Åh, hvor det lyder dejligt. Og I er mætte, og I er også ved at være småstive, eller hvordan er det? Okay, det tænker jeg også nok, som aftenen skrider frem. Jamen, Frederik og jeg, kom herhen, Frederik. Okay, ordet mit. Frederik og jeg, vi har den store fornøjelse at overrække 5 priser i kategorien Årets håndværker, murer. Og jeg blev helt lykkelig, når jeg kiggede ud over her, fordi når folk siger, at der mangler håndværkere, så sidder I jo lige her. Det er jo fuldstændig fantastisk. Så skal vi ikke kaste os ud i det? Årets murer med 2-4 ansatte præsenteres her i samarbejde med Perfekta PR. Finalisterne er Akker og Larsen Murer Entreprenør, Andersens Murerforretning, Bred Murerforretning, Murerfirma Jan Poulsen, Murermester A. Hansen, Skovbyg. Frederik, kom herop. Nu skal vi til det. Nu er det anden gang, jeg kalder mig Frederik. Nej, undskyld. Jeg hedder Jens. Jens, undskyld. Hvorfor gør jeg det? Det er jo tavligt. Ligner han Frederik? Nej. Jens, Jens Frederik. Jamen, det er jo kedeligt. Nå, nu skal I høre. Vinderen i kategorien 2-4 ansatte er, skal vi sige det i kor? Vi siger det i kor. Anker Larsen. Og Larsen, murer og entreprenør. APS, tillykke. Har vi mere energi i drikkearmen med servietterne? Jeg har hørt så meget om de der servietter. Har du oversolgt det, Tino? Ja. Det kommer ved næste. Med 5-9 ansatte kommer det. Årets murer med 2-4 ansatte. Kommer her. Akker og Larsen, murer og det. Entreprenør. Kæmpe stor tillykke. Hvor er det stærkt. Kan jeg overskue og sige et par ord? Kæmpe stor. Du er helt lamslået, du er. Er du ikke sød lige at følge med mig herhen? Og så fortæl mig bare helt, bare frit fra leveren, hvorfor det her, det betyder så meget for dig. Du skal helt tæt til mikrofonen. Helt tæt. I vores firma er der kun min far og mig. Jeg er murer sammen med min far. Jeg er kvinde i et håndværksfirma. Og vi har vundet. Og vi gør, hvad vi kan. Og vi gør alt det bedste. Giv en stor hånd. Det bedste ved at være i aften, det er, at vi har anmeldt håndværkere, som har støttet os fuldstændig op. Ramazan, som jeg kalder Andersen, men det må have selv om. Han er en verdensmand. Tusind tak til alle, der har stemt på os. Tusind tak til alle vores anmelder, der har sørget for, at vi skal være her i aften. Det er super. Det er dejligt. Tusind tak. Hvor er I skønne. Så er der noget ved det. Hvor er det stærkt og veltalt. Fremragende. I skal lige overtage et par billeder herovre. Mor. Så er der noget ved det, Jacob. Prøv at kigge. Er det ikke dejligt? Jeg søde lige gå herover. Hvor er det skønt. Tillykke med det. Stærk gået. Line, du har mere? Ja. Det er tilladt at vise følelser i cirkusbygningen. Hvor er det dejligt.
Hold da op, man bliver jo helt rørt. Er der nogen, der har en Kleenex et eller andet sted her? Det kunne vi godt lige bruge nu. Ja, tak.